Velkommen til endnu et afsnit af The Gentleman. Vi har fået en ny klub. Vi har simpelthen taget skridtet helt op nu. Vi er simpelthen kommet til Manchester United, som nu er vores mit mål om at vinde Champions League. Det er i hvert fald et stort skridt nærmere. Hvordan jeg lige fik fat i det job her, det er lidt uvist. Jeg blev tilbudt det. Jeg kom til jobsen, så jeg tænkte, okay, fint nok, det gør vi. Det var, at man kunne få det, nej. Og så fik jeg jobtilbuddet, og man siger ikke nej til United. Det gør man ikke. Ikke med den økonomi, og de spillere. Og muligheden faktisk for at nu at gå efter Champions League. United lægger PT nummer 18. Så det er sådan lidt Alex Ferguson-agtigt, altså at man overtager United-hold, der faktisk har det krise. Det er lidt sjovt med det her hold, fordi de har faktisk haft nogle stabile managere. De har haft Carlo Ancelotti i 2 år og 49 dage. Stopper den 9. i 8. Og han stopper en karriere hos dem, efter at have spillet nogle udmærkede sæsoner faktisk. Blev så skiftet til Barcelona. Og ja, så pegede United simpelthen på mig. Jeg ved ikke lige, altså min stats, det burde ikke være gode nok til at kunne være i United, men, og jeg har heller ikke trænererfaring, altså Konstantin B. Jeg var nok ved at tage en Konstantin A-licens, men der er altså stadigvæk en del veje op til dem. Men ja, nu er jeg her, og jeg har også sagt mit job op hos Iran, desværre. Det var et af kravene. Det havde jeg faktisk sagt op før Swansea, fordi da jeg kom og rykkede op med Swansea, tænkte jeg, nu vil jeg sætte 100% på Swansea. Men ja, jeg er kommet til United, blev tilbudt til rollen som manager i United, og jeg tog imod den. Og sikkert hold de har. Nu er vi jo i 2024, så det er også lidt sjovt at se, hvordan er spillerne. De har David De Gea, nok et af verdens bedste målmand, altså stadigvæk spillet sindssygt gode tal. Diogo Dalot har de også stadigvæk. Så de købte ham her, Prinsel Kimpepe fra PSG for 950 millioner i 22-23 sæsonen. Hold nu op. Erik Bali har det stadigvæk. Alex Grimaldo. Han spillede, du kan ikke Uniteds hold lige i dag. Han er også stadigvæk, ja. Venstre bak, Paul Pogba, Renato Sanchez har de fået. Købt ham i 2021 fra Bayern for 640 millioner. Så er det en, der hedder Ricardo. Det er et Reagan fra spillet der. Han har lige købt for 112 millioner fra en brasiliansk klub. Giovanni Lo Celso. Heller ikke en spiller, umiddelbart spiller Inter. Nej. PSG-spiller. Udlejet. Deromkring. De har købt ham for 690 millioner. Spændende. Thomas Lamar har de også købt. Det er en verdensstjerne. 740 millioner. Mange penge. Det har købt Icardi. For 780 millioner. Så de er godt nok ved at bruge penge. De har Inut Radu fra Rumænien. Ikke den bedste backup. Pablo Maffeo. Højre bak. Købt for 370 fra Stuttgart. Udmærket. John Sotar. Fra Skotland. Købt for 125 millioner. Jesse Lingard er stadig. Bruno Fernandes købt for 285 i Sporting Lissabon. Liam Bailey, er det en af sig? Nej, det er det ikke. Købt for 710 millioner fra Leverkusen. Og så har de selvfølgelig Kasper Dolberg, som de så købt fri fra PSG faktisk for 430 millioner. Har ikke gjort det så godt endnu, men det skal vi nok få ham til. Rashford har stadigvæk, så har de Antonio Barreca
Heller ikke lige en spiller, jeg sådan kender så meget til. Diogo Jota, venstre kant, køb på 480 millioner. Så er det en deres egne spiller. Mike Christie har man rykket op sammen med Kenny Wilton, som også har rykket op. Unge engelske spillere, det vil jeg gerne fokusere lidt på. Og så er det ham her, David Benito. Fået på en fri fra Eibar. Sindssygt gode tal. Også en spiller, der nok skal blive god i fremtiden. Økonomisk set, så har de det problem med deres fair play i Premier League. Fordi de har en voldsom stigning i lønbudgettet, og det er ikke godt. Det må helst ikke stige alt for meget. Penge er der nok af. 1,2 milliarder i transferbudget. Økonomi på 2,9 milliarder. Det er altså noget mere, end jeg har været vant til, både i TBI og Helsingborg, og hvor jeg nu har så været. Så det blev vældig interessant at se, hvordan det går. Så ja, de er forsvarende Premier League mestre. Og som sagt ligger de nummer 18 lige p.t. Kan lige prøve at se, hvordan de spillede i sidste sæson. Der blev nummer 1 med 90 point. Det var udmærket. Så blev de nummer 3 og nummer 5, og der blev nummer 4, 5. Så det er et hold, der trækker til at vinde nogle kampe, eller vinde nogle trofæer. Champions League har de vist ikke vundet siden, ja, det er mange år siden de vundet den. De forsvarende mester er Red Bull Leipzig. Det er lidt interessant, at de er kommet så langt, at de faktisk kan vinde Champions League nu. Det er imponerende. Hold op. Finalen skal spilles. Det er også finalen skal faktisk spille på Old Trafford, så det vil jo være helt ideelt, hvis jeg fik muligheden for at vinde The Journeyman på hjemmebane ved at vinde Champions League. Det ville være fantastisk. Så ja, hvad kan jeg fortælle? Faciliteter. Jeg tror ikke, det kan være plads til 75.000 på United Stadium i dag. Det er jeg ret sikker på. Det bliver udvidet i spillet. Men ja. Der er noget lodtrækning til Carabao Cup'en. Kan vi lige få overstået. Bum. Spil mod Leicester. Spændende. Og om lidt, der har vi lodtrækning til Champions League. Jeg skal have kaffe, samtidig med at gøre det her. Habib Ibrahim. Det bliver selvfølgelig spændende at se. Vi er første seedet. Og vi trækker lige grupperne. Vi kommer i gruppe G. Så har vi anden seedningslag. Der har vi City, Tottenham, Liverpool, dem kan vi ikke møde. Så har vi Monaco, Real Madrid, Lyon, altså Madrid, Napoli. Tredje seedningslag, der ligger Marseille, Schalke, Valencia, Salzburg, Porto, PSV, Basel og Dynamo Kiev. Og fjerde seedningslag, der ligger Zenit St. Petersburg, Anderlecht, Besiktas, Wolfsburg, Sparta Moskva, Young Boys, FC København. Det går også jo med dem. Og Aberdeen. Okay, det er jo ret imponerende. Aberdeen, de kom. Er de forsvarende mestre i den skotske? Det er de simpelthen. De har vundet. Celtic har tabt deres første mesterskab siden 2011-12 sæsonen. Det er meget imponerende. Hold op. Ja, hvorfor ikke? Nå, næste hold. Så har vi Monaco eller Madrid. Jeg hælder lidt til... det ved jeg ikke, om jeg hælder til. Monaco fik jeg. Spændende. Så har vi næste. Basel, Dynamo Kiev. Giv mig Kiev. Tak. Og skal vi se, om vi får FCK. Vi kommer i gruppe C, FCK, med Barcelona, Tottenham og Porto. Skal vi prøve at se, hvad vi er tilbage. Anderlecht eller Besiktas. Giv mig Besiktas. Sådan. det er en drømmepulje. Det kan jeg godt være tilfreds med. Der kan vi få nogle spændende kampe. Det er helt sikkert.
udmærket pulje at få. Ja. Så vi må lige prøve at se. Altså nu er det meget tidligt at komme til United i et journeyman, synes jeg. Og jeg har også skrevet med nogen, der synes, det var lige hurtigt nok. Hvor man synes, at man skulle måske prøve at vinde nogle flere turneringer. Det kunne man også sagtens have gjort. Jeg kunne også godt have valgt nogle andre klubber måske. Og tage et lille skridt op ad. Nu tog jeg et stort skridt med os sammen. Og så kan man altid, jeg tænker også, at man kan udbygge lidt den her journeyman, hvis det allerede slutter her i den her sæson. Jamen så vil jeg da gerne prøve måske at vinde den sydamerikanske version i Champions League, eller afrikanske version, eller whatever det kan være. Jeg har også nogle andre idéer til nogle andre serier, jeg gerne vil lave på et tidspunkt. Så der er mange muligheder. Men i hvert fald, vores første kamp bliver mod Derby. Og så tænker jeg, at jeg spiller Brighton selv, og så har vi Monaco og Tottenham. De to kampe, dem tænker jeg, at vi skal vise. Det bliver interessant at se, hvordan det kommer til at gå. Ja. Så velkommen til United, og vi vender tilbage med kampen mod Derby. Det er jo faktisk rivaler nede i bunden. Vi skal en vej af det fremad nu. Vi skal vinde samtlige kampe. Jeg tænker i hvert fald, vi skal have nok Champions League-fashion. Vi kan bare gå efter at vinde Champions League, så er det det. Men ja. Jeg tænker, vi tager et skridt i gangen, og så starter vi med at slå Derby på hjemmebane, tror jeg, vi er. Ja, det er vi også. Så slå Derby til at starte med her, og ja. Så er vi klar til første kamp med United. Det er den samme opstilling, som jeg så har vist. Ja. Altså, der er ikke så store overraskelser i den her. Grimaldo, han er så lige først kommet tilbage, men har ikke rigtig andre, der kan spille den her venstre bak. Jeg har lige været ude. Jo, jeg har Pareca her måske endda. Men jeg ved ikke rigtig lige. Jeg tror, jeg stiller med Grimaldo, ham har jeg valgt at starte med. Så ja, nu må vi se, hvordan det kommer til at spille af det her. Det bliver yderst interessant at se, om vi kan vinde vores debutkamp. Og det er mod Derby. Det burde vi. Der kommer ny energi i en ny klub. Spilleren er simpelthen så professionel. Så det skal nok gå det her. Det er jeg ret sikker på. Men de har været inde i en lang krise, og det kan jo godt påvirke holdet en hel del. Nu må vi se. Hvordan det kommer til at gå. Ja. Nå. Sker ikke det helt vildt? Så, lad mig. Ui. Sparker han lige over mål. Hajlovic. Ja, Sanchez fætter den væk. Icardi samler op. Skal han spille frem? Det kommer han der. Lemar. Ah. Det var ikke helt godt. Ricardo, kom så. Lægger han ind over. Icardi. Og sætter så. Kommer. Overlægger ham. Eller stolpen, tror jeg var. Ej, det var altså skam, vi ikke fik med den her. Ricardo med Jørgens Park, Lemar. Så skal han ind over. Det kommer der. Pali. Ah. Det er skidt. Det er simpelthen så skidt. Vi skal meget mere ud af det der. Vi ligger stadigvæk langt nede i bunden. 16. pladsen er vi så rykket op på nu. Ah. Det er slet ikke dernede, vi hører til jo. Nej, der sker ikke mere i den her kamp. Ah, vi skal, eller den her første vej, vi skal simpelthen
Det er simpelthen for svagt, det her. Alt for svagt. Vi snakker ikke så mange. Kom så, drenge. Det er et hold i krise. Det må man bare sige. Det er et hold i krise. Altså nu skal man tænke på, at det kan jo ikke blive udfordrende for mig, fordi jeg er jo ikke verdens bedste manager faktisk i det her spil. Sådan Icardi. Og det kan jo godt have noget betydet, hvordan spillerne de kommer til at spille. Hvilke træningsvariation jeg har, hvad for nogle tal jeg har, hvad for nogle stats. Så. Kom nu. Ej, nej. Pogba, kom så. Så er det frem med den. Jeg synes, det er lidt presset, det her. Kom så, Lamar. Grimaldo. Kom så, Sanchez. Ricardo, Pogba. Uff, stolpen. Ej, hvor er det skidt. Ej, jeg synes, vi mangler noget. Lige det sidste stykke. Jeg tror, vi sætter Giovanni selv så ud. Og så sætter vi Lingard ind. Venstre bak. Kenny Wilson, kan han spille den? Det kan han ikke rigtigt. Der er du bedre. Men på højre kant måske. Nej, det kan jeg heller ikke. Venstre kant. Nej, det har til mig. Det vender vi. Vi vender med Dolberg. Det var Joker. Dolberg og Joker. Vi har Icardi. Jeg tror ikke, der er mange, der kan slå Icardi på en god dag. Renato Sanchez er træt. Ricardo, kom nu. Jeg tror, vi tager Renato Sanchez ud. Bruno Fernandes ind. Spiller den rolle sublimt. Det er godt, Ricardo. Sanchez. I det mod Derby. For pokker da. Som spiller med hvem? Rødkær fra Viborg på toppen. Ja. Jeg fanden Viborg. Men have Rødkær på toppen i Derby mod United. Det æder mig sindssygt. Så det er der en spiller, holder øje med. Hold den op, mand. Nå. Så er det nu, Dolberg. Kasper Dolberg. Kom ind. Kom så. Der sker ikke meget. 29 skud. 7 på mål. Det er skidt. Så det er noget med omkring det her omsætning af chancer, der ikke helt fungerer. Kom nu, de kræver. Få nu op, pakker. Dolberg. Pogba. Og så videre. Fernandes. Videre. Er det et mod Derby? Det er film ikke godt nok, da. Det skal gøres bedre. Nå, nu ved jeg, hvad jeg skal arbejde med. Det er i hvert fald, vi skal arbejde med noget chanceomsætning. Det er der ingen tvivl om. At det der skoen trykker. Sæsonsomsætning. Nu har vi noget tid, vi skal møde Brighton, kan jeg se. Så betyder vi en masse tid til at træne det her.
De får lidt det træning nu her. Det der er noget offensiv, der ikke fungerer. Det skal trænes, og det er nu. Angreb. Direkte. Det er også teknisk, som sikker. Kraft. Og den der også. Kampforberedelse. Offensiv bevægelse. Oh. Sådan. Nu har vi fået sat noget træning ind til dem. Det er sindssygt vigtigt. Nå. Jeg vil sige tak, fordi I så med. Vi ses til min første Champions League kamp faktisk. Det bliver mod Monaco. Og derefter har vi en kamp mod Tottenham. Det skal nok blive spændende at se, om I kan få point i nogle af de kampe. Jeg har Monaco på hjemmebane, og så har vi Tottenham på udebane bagefter. Så det bliver spændende at se. Tak fordi I så med. Kan I have det godt. Hej hej.